Ja, vi skal tale om nervøsitet. Hvad gør man? Hvad gør man, når man er nervøs? Kan du høre det? Den kører allerede. Der er 2 måneder til, jeg skal tale herinde. Og nu skal jeg ind i dag og lave en lydtest, mikrofontest. Og jeg er allerede nervøs. Hvad gør jeg? Jeg konstaterer, at jeg er nervøs, så jeg skal virkelig øve og kun det udenad. Det skal stå snorlige. Jeg har skrevet min workshop talk ned. Jeg har 80 minutter. Og nu går jeg så ind og får en fornemmelse af lokalet. Jeg får en fornemmelse af mikrofonen. Jeg prøver at holde noget tale derinde. Jeg håber ikke, der er nogen i auditoriet. Jeg får den ikke. Det er der ikke. Godt så. Og så gør jeg body-mind connection øvelser, lige inden jeg skal på. Men jeg tager også og har et eller andet forhold til den her høje kortisol, stresshormonet kortisol. Fordi jeg taler ligesom til det og siger til den her bunke, kæmpe høj stresshormonet kortisol, du får ikke lov. Du får ikke lov til at overtage mig. Du får ikke lov til at gøre sådan, at jeg går i stå. Eller jeg bliver nervøs. Jeg sejrer over dig. Og det lyder helt mærkeligt, at man kan stå sådan og tale til en selv, men det hjælper sindssygt meget på mig, og det hjælper også på alle de mennesker, jeg har coachet i public speaking. Noget af det, som et højt kortisolniveau gør, det gør, at du taler alt for hurtigt. I kan mærke bare, at jeg ser bygningen, bliver jeg nervøs. Jeg taler alt for hurtigt. Så nu fortæller jeg mig selv, at jeg skal tale langsomt. Klart og tydeligt. Allerede der. Det at blive bevidst om at erkende, at du er nervøs, og så overvinde den ved at tale til den. Nu skal vi ind og se lokalet. Jeg glæder mig. Asbjørn, hej!